Forveksler verden med en betonkontrakt. Siger du nej, hører jeg han forhandlinger om magt. Grønland er koldt, svarer jeg klart og rent. Men han stirrer på kortet, som var det til salg permanent. Nej, ja, nej, men han presser igen. Banker på døren, selv når døren er væk for længst. Folk og grænser flyder sammen i hans plan. Alt har en pris, hvis penge er det eneste, man kan. Salver, skatter som kugler i handelskrig og farer. Han hæver satserne, kalder det genialt, mens verdensøkonomien mister sit greb og sit valg. Rusland ser på alt smil, alt frost. Ven i dag, fjende i morgen, alt efter kost. Han spiller skak med bomber i hånden og undrer sig over, at verden ikke følger hans plan. Venezuela i sigte, Maduro på linjen. Han taler om ordens styrke og disciplinen. Når de siger stop, tegner han grænsen om. Geopolitik på instinkt uden kompas, uden norm. Krypto i skyggen, digitale tricks. Markedet rejler moral, der kan strækkes og fikses. Altid et skridt foran, altid på kanten. Når reglen står i vejen, kalder han den falsk og irrelevant. Donald. Kvinder siger nej, han hører kun lyd. Magt som undskyldning, tavshed som skjold og skjul. Sager der hænger, navne fortæller Epsteins skygge under ham direkte i nakken. Komplet stor mund, volumen helt op. Han tror høje ord gør en leder på toppen. Han forveksler autoritet med støj og tager et nej som et personligt opgør. Selv når der skydes, selv når det rammer tæt. Mislykket attentat, knyttet næve, blik fast og stadig sat. Stadig stående, stadig sikker på sin vej. Ud af stand til at høre verden sige nej. Nej. Punktum mad.